Ja, den er tændt, det siger han. Jeg har på fornemmelsen af, at jeg sidder i det forkerte hjørne. Den gider vi sgu ikke se på. Hvad siger du? Ej, han har ret i det der med, at den rendte op på ryggen. Det er fandme i orden. Det er fandme i orden. Ja, slap da af, det var vildt, det var.